ecstasy. Ecstasy er et farligt stof, der optages i tarmen og påvirker hjernen. Ecstasy er et stof, der bliver solgt som pulver eller i pilleform. Sådan bliver ecstasy solgt. Men hvordan påvirker ecstasy kroppen? Ecstasy giver en glad følelse, og man føles nærmest forelsket af det. Bivirkningerne er blandt andet angstanfald. Ecstasy påvirker også varmecentret i hjernen, så kroppen ikke selv kan styre temperaturen. Og det kan resultere i overophedning af kroppen. Så galt kan det gå med ecstasy.